Sådan. Hej Chris, er I på? Det er vi i hvert fald. Nå, der er ingen reklamer i dag. Nej, det er det ikke. Det er det ikke, mand. For det er onsdag. Det er onsdag, mand. Er det onsdag? Det er det i hvert fald, er det ikke? Det er det ikke, mand. Det er falafeldag i dag, mand. Falafel. Forstår du det? Ja, ja. Falafeldag. Falafeldag. Falafel. Mig og Chris, vi har en forkærlighed for falafel og pizza falafel. Og det er rimelig dyrt at gå op i Føtex og købe de der hjemmelavet. Færdiglavet. Synes Chris i hvert fald. Jeg synes det også en lille smule. Så jeg tænkte... Hvad tænkte jeg, Chris? Du tænkte, at du ville lære mig at lave en falafelfabrik. Det er lige det, jeg gjorde, man. Kan du læse mine tanker, mand? Nå, lad os komme i gang. Kig af dig. 150 gram. Man stiller dem lige i blød. Aftenen før. I vand. 8-10 timer. Og så skal du bruge dem. Du skal ikke koge dem først. Det er vigtigt. Kog den ikke. Så lægger man dem ned i her. Bum bum. Så tager man... Er der nogen, der gerne vil i kontakt med dig, pis? Nej, men jeg må vente. Vi er på arbejde, men vi work. Work, work. Jeg er i gang med noget. Raspær. Hvor meget? 2 teske. Og det er... Rasp. Ja, teske, rasp. Ja, teske, rasp. 2 teske. Jeg vil spille noget spiske eller teske. Det er teske. Hvorfor er du blevet så usikker på en spiske eller teske? Ja, det er heller ikke. Jeg kan ikke finde ud af det her. Her de sidste par dage, du ikke kunne finde noget teske eller spiske. Så tager vi lige noget spidskommen. Spidskommen. Og her, man siger også en teske. Men du ved, jeg gør sådan på gefylen, ikke? Sådan der, sådan der, sådan der. Sådan. Det er sikkert en teske. Gefylen er godt. Gefylen er godt. Og også her. Du ved, der er nogle mennesker, de skal bare have et skema og lave det efter. Så derfor siger vi en teske spidskommen, hvis man vil det. Og en teske koriander. Koriander. Og der gør vi også lige lidt på gefylden her. Fordi det er jo det her, der er smagen i falaflerne. Markus synes godt om. Godt, Markus. Det takker vi meget for. Det takker vi meget for. Tak, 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 tak. Så skal vi have en teske salt. Salt. Sådan der. Og det er bare igen på gefylen. Gefylen her. Der skal man lige være helt sikker. En halv teske bagepulver. Yes. Der er ikke gefyl. Der er en halv teske. Bum. Så skal vi have lidt chili. Og der er det der, Chris han smiler bag kameraet nu. Lidt chili. Så har vi skåret et halvt stort løg. Hvis meget lille løg, kan man bare gøre det, men det her er et stort løg, så lad os skåret halvdelen. Så har vi 2 hvidløg. 2 fede hvidløg, jeg har skåret i stykker. De var blevet choppet. Ja, ja. Og til sidst, men ikke mindst. Bum bum, burum. Der har vi hinten søde her. Det er jo ikke dejligt ud, Chris. Åh, Gloria, hun er en bandit. Gloria er dejlig. Og der ser vi et bund. Et bund. Der tager vi bare cirka her. Klipper lidt i hende. Hun brokker sig lidt, men altså... Det må man jo finde sig i. Det gør de nogle gange, gør det ikke, Chris? Du klipper hende rigtig godt. Gør ikke det? Jo. Sådan der. Det var faktisk alt, hvad der skulle i. Var det ikke sådan lige til at overskue, Chris? Hvor ser det fint ud. Det er ikke fint ud? Jo. Så sætter vi hende på her. Så kan vi finde ud af det. Ja, jeg synes, det har været svært de sidste par gange. Ja. Bum. Sætter vi hende over her. Og så skal det hele blendes til en fin masse. Så håber vi, at vores dejlige blender den holder til det. Ja. Nu får lige lov til at stå der. Og nyd. Nyd synet. Det ligner bulgur. Det synes jeg. Det kunne det være for godt. Hvad er du i gang med? Jeg er i gang med lige at være lidt på formelt, du ved. Nico har snydt. Igen. Jeg snyder aldrig, du ved. Ej, han har fundet et pænt ord for det. Han kalder det forberedt. Lige præcis.
forberedt. Prøv lige at se nogle flotte små fugler her. Nej. Det er fordi, jeg har sagt til jer derude, det er falafeldag. Vi falafler den bare, mand. Så vi er gået i gang lidt for kameraet. Nico, han skal være sikker. Vi er i gang med at lave falafler, Sissel. Men Nicolas har snydt og lavet noget i forvejen. Er det ved at være klar? Så bliver det færdigt. Prøv at suge med i. Så kan I prøve at se. Kunne det godt ligne et bulgur? Det kunne godt ligne et bulgur. Det synes jeg. Skal vi lige have den her nede i? Prøv lige at se. Nej, det er fint. Det er altså grundingrediensen til falafel. Det man så gør. Det er meget simpelt. Det man lige samler det herovre. Sådan der. Så tager man en pande og putter godt med olie på. Man bestemmer selv, hvilken slags olie. Godt med olie på. Så sætter man den på 4. Middel varme. Middel komfur varme. Så hvis jeg har et komfur, der viser mere end 6, så er det bare mellem. Mellem. Så tager I her med hænderne, eller en ske, eller en teske, eller en spiseske. Jeg gør det med hænderne, synes jeg er nemmest. Jeg lægger lidt op i. Hose. Den er ikke død. Ja, den triller. Den triller. Sådan der. Se, hvor fint den er. Lægger den på. Det er sød musik i ørene. Ja, det er godt. Chris, det kan være, at jeg skal gå derover nu. For at høre musikken, når den starter. Så er vi i gang. Den første er hoppet i. Og her kommer brormand. Kommer brormand. Den næste, det er fætter. Ja, hvordan synes du, vores madproces har været indtil videre, Chris, med det her falafler her? Det tager fucking ingen tid. Det er så nemt. Det er faktisk skræmmende, så nemt det er, ikke? Jo. Og så bare de tager alle tingene op og ligger klar, så er det bare kastet op i en bøtte, jo. Og så er det bare at lade det presse sig selv. Klare sig selv. Bare lige lave nogle kugler, og man kan selv bestemme, hvor store de skal være. Jeg skal lave nogle monster falafler på et tidspunkt. Kom til. Bare lave hjemmeskiver. Jeg prøver at lave en stor fed falafelbolle. Bare en kæmpe, du ved. Sådan en der. Bare helt en. Bare kun en stor bolle. Bare midt på panden. Skal en halv time, før den er klar. Sådan der. Vi laver lige en til, så for det som I kunne se før, det var, at jeg havde snydt lidt på forhånd. Sådan så videoen ikke blev mega lang. Det er, dem I kan se her, det er faktisk, de har bare ligget på panden i 5 minutter, cirka. Ja, og vent 5-ish. Ja, man venter lidt for mig tilbage. Og så vender man dem ellers bare. Man kan også godt gøre det, at man sætter dem på en bageplade, og så smører dem i noget olie. Og så putter dem ind i ovnen, men de bliver en lille smule tørre. De bliver en lille smule tørre. Når du sådan steger dem der med olie på panden, så bliver det lidt sprød og lidt lækre, så bliver det lidt falafel. De skal bare ligge lidt, Chris. Øj, hvor ser det godt ud. Det ser lækkert ud, ikke? Helt vildt. Nu synes jeg, du skal smage, Chris. Vi har lidt falafler på forhånd. Ja. Hvad er det? Det kan være, at Chris har brug for opbakning her på linjen. Han står virkelig og ser, hvad for en han skal. Det er så usmål, det bliver den der. Skal tage. Og Chris har spist mange falafler på vores pizzeria. Men nu får han en ægte hjemmelavet falafel first time in life. Meget bedre. Fuck Fs, mig og røv, og gør her lidt gerne. Og hvem er Fs? En eller anden bunde kebabhus-agtigt.
Jeg ved det ikke, mand. Jeg så bare, du stod FS op i byen, og de solgte kebab, men det er det ikke. Det er det, jeg er nu. Kan du forestille dig en pizza? Fiva. Det er det, det hed, vi var inde og købe på. Fiva. Fuck Fiva. Det er bedre. Det er det god falafel, mand. Det her, det er det veganske køkken. Det er falafel, det her, mand. Ja. Yeah. Jeg synes bare, jeg skal begynde derude og komme i gang med at lave noget falafel, fordi det er sindssygt nemt. Og smager sindssygt godt. Og det kan også komme i fryseren, Chris. Så du kan bare stå en hel dag, og så bare putte i fryseren, putte i fryseren, putte i fryseren. Du kan godt have fri weekenden. Er det? Falafel Sunday. Hvad får den i karakter? 9. Jeg synes virkelig, det er godt. Hold da op. Jeg synes, det er sindssygt. Det er mere chili i sådan for 10. Er det rigtigt? Ja. Kan man smage chilien? Ja, jeg synes, jeg kan smage, men det er ikke nok. Okay, okay. Men det er sindssygt, det her. Fuck, det er godt. Ej, hvor lækkert, mand. Nå, men så fandt vi ud af, hvordan man lavede falafler. Ja. Chris, han er en helt anden verden. Jeg står og nærste ved den her falafel. Jeg nyder den. Jeg det... godt meget. Ej, hvor lækkert, mand. Nå, men det var lige en lille kort video herfra. Vi siger tak. Vi skal lave mere falafel. Og en opfordring herfra. Lav en falafeldag om ugen. Falafel er godt. Falafel er rigtig godt. Vi siger tak. Hej.